her på Morten Brams release. Jamen, det er faktisk super let og sådan noget. Morten er jo en af mine gamle drenge, helt tilbage for Aarhus. Jeg designer sko, det er mig, der har sushi bar, og vi, du ved, det jeg synes, der er fedt med Danmark og sådan noget, det er, du ved, det er et lille land, men alle hjælper hinanden og sådan noget. Og du ved, da jeg startede som helt young gun i Aarhus, med at lave mine første stiletter og sådan noget, du ved, der var Breham også begyndt at lave sine første ting, og du ved, så er jeg vokset, nu er vi sur for at lande, og Morten er blevet stor og sådan noget. Så det, der er fedt, det er, du ved, man hjælper hinanden et eller andet sted, så i aften, du ved, selvfølgelig, at jeg laver også egen festerne sammen med Nima og så videre. Men i aften, du ved, det er support og sådan noget, og jeg vil lige have lov til at lægge ting. Han er jo lige der, altså simpelthen, ikke? Ja. Der var han lige der, altså simpelthen, ikke? Og det er min nye kollektion, det her. Faktisk, der kan du tage den her til dig, ikke? Nej, så det er fedt, du ved, og det, jeg synes, der er vigtigt og sådan noget, det, der gør Danmark så sejt og sådan noget, det er, at, altså, om det er arkitektur, om det er design, du ved, vi er et lille land, men vi er så produktive og så videre, så selvfølgelig, vi støtter hinanden hele vejen igennem. Så jeg faktisk lige flyttet hjem fra Italien for at være her i aften og sådan noget, ikke? Jeg åbner min nye butik i Rom næste uge, så jeg er lidt nervøs og sådan noget, men det handler om også at være der for hinanden, og min mor og børneklasse lærer sig, det er en af de ting, som jeg har lært og sådan noget, ikke? Du ved, at man skal hjælpe hinanden, og alting kommer tilbage, så det er derfor, jeg er her i aften 100% for at give ham alt den support, han overhovedet kan få, fordi han fortjener det. Jeg ved, hvor hårdt han har arbejdet fra bunden af, ligesom alle os andre og sådan noget, og jeg var glad for at være dansker, altså, et eller andet sted, ikke? Fordi at der er sgu et eller andet, du ved, sådan, ja, socialt netværk, som der, du ved, over alt det der overfladiske lort og sådan noget, der, ikke? Så det er derfor, jeg er her i dag, 100% og sådan noget. Hvad har du af forventninger til den nye plade? Jamen altså, den nye plade, det er jo en kombination af, du ved, hans nye tracks og hvad han plejer at spille. Og nu er jeg selv DJ'er og spillet, siden jeg var en lille dreng. Og spiller også i Paris og så videre, så vi er lidt musiknørder alle sammen og sådan noget. Men Breham, han har altid haft en edge og sådan noget, og det der synes, der er fedt, det er, at sådan som jeg og Breham og sådan noget, vi startede jo helt tilbage fra gamle dage, hvor vi spillede R&B og sådan noget, og hiphop og så videre. Og det er det, jeg synes, der er lidt fedt, fordi at, ved, i gamle dage, der mixer man hurtigt, og i dag mange af de DJ's, der spiller og så videre. Det er bare lange mix og sådan noget, men vi er legedrenger og sådan noget, der skal ske noget og sådan noget, ikke? Og det er det samme med Breham, så jamen, altså, i aften bliver bumpen, fordi at i aften, altså, det er en proces, som man har kørt i lang tid i form af, at han udgav sin første album, han spillede første gang til Sensation, så det har hele tiden været en trap, der kørte op af, ikke? Jeg vil sige, i aften, det er klimaks, du ved, fordi nu har han et navn. Han er et navn i Danmark, han er et navn i Skandinavien og sådan noget. Så selvfølgelig, altså, hey, vi har et liv, altså, det er det, det handler om. Altså, støt hinanden, og så kommer alting tilbage og sådan noget der. Så i aften bliver en god aften. I aften ser du designer, du ser reality-stjerner. Og du ser, du ved, alle mulige forskellige mennesker, men det er lige meget, fordi folk er samlet på grund af én ting her i aften, og det er musikken, og det er støtte, og det er respekt og sådan noget, og det er det, der respekterer rigtig meget ved at være dansker, selvom jeg er semi-semi, ikke? Men du ved, det er bare en god egenskab og sådan noget, så altså, jeg forventer kun det bedste, altså, det er helt sikkert, og allerede nu, der er jo super gode vibes, folk de mingler, du ved, flirter og sådan noget, hey, det er sådan, det skal være jo, altså. Så det er, it's gonna be a good night, altså. Mange tak for det. Selv tak.